laver en overgang til skridt. Og vi parerer dem. Og vi tager 10 skridt og parerer dem igen. Tæt i. Ja. Prøv en gang til. Husk at tænke fra den første bevægelse. Hesten den giver det skridt. Og lige en gang til. 10 skridt igen. Hvor mange fik du? Du fik faktisk 10. Ja. Hvorfor er det lige laver den her højde af stand til gang? Ja. 11 for meget, ikke? Ja, hvis man starter med at stoppe med sin skridt, der ligger der. Blå hvide deroppe, op til barrieren og henover her. Målet er, at de traver helt almindelige arbejdstrav henover. For ikke at være for tæt på hinanden. Igen, der er ikke to heste, der er ens.
Har man en hest, der er rigtig, rigtig varm, skal man være opmærksom på, at den bruger meget mere energi end en hest, der slapper af. Og selvom at den er varm, så bliver den lige så træt som en rolig hest. Den bliver måske mere træt, men den viser det måske ikke. Men dens muskler er ligesom den der. Den der måske nærmere ikke. Så den bliver træt i kroppen. Så derfor er det vigtigt med de varme heste, man så lige finder ud af, hvornår er den stopper. Og det er jo det eneste, det mærker, når vi træner derhjemme. Hvornår begynder den egentlig at være sådan, at nu kan jeg styre, uden at den er meget, og se, at vi kan fokusere og galopere, uden at gøre en hel masse ud af det. Ja, fordel jer godt rundt, så burde der være plads til alle fire. Ja, meget frisk. Ja. Rigtig fint. Forsigtig halv meget.
åbne ligesom her. Ja, ja. Og der går det bedre. Lidt. Ja. Yes, vent du har det lidt, og ikke vent du har det lidt. Sådan, så passer det med musikken op. Ja, det er bare galop hen over et lille spring. Det er bare galop hen over et lille spring. Ja. Ja. Og rigtig små halve parader, små halve parader, små halve parader. Ja, rigtig. I kommer lige et par gange eller indtil jeg siger stop. And it is snake. Det var meget nemt, ikke? Ja, god rytme. Hvad siger Frederik? Tilfreds? Ja? Ja? Starter med den hvide. Det var Josefine, og ikke kommer en gang til. Det her ned, Josefine. Tænk højre, eller? Ja. Og vi bliver med at tænke højre, eller? Tænk højre, eller? Ja, rigtig. Strikker også. Jeg kan godt komme længere ud, ikke? Ja. Hvordan var din afstand her? Hvad sker der her? Ja? Den når at skifte? Ja, du når at skifte tilbage igen. Ja? Ja? Når du rydder ind i bolden, nu når du vil gerne være hernede af, så styrer du forsigtigt ind i bolden. Hvad sker der her? Ja, fordi du vil gerne have den til at skifte? Ja. Fordi det ser ud som om, at den lander i venstre galop? Ja. Vil det være muligt at blive ved med at give en signal til højre galop, selvom du galopper lige ud hen over den her? Ja. Og hvordan er det signalet er, for at du skal bibeholde højre galop? Tænk over det, tænk over det, tænk over det, tænk højre galop, tænk højre galop. Ja, nu se nu, se nu. Ja. Ja, den næste kommer. Var du tilfreds med bolden? Ja, var du tilfreds med, hvor langt du kom ud i hjørnet dernede? Nej. Hvad med afstanden her? Kan du ændre på det? Ja, kan du det? Jamen, kan du det? Ja, godt, det vil jeg meget gerne se. Ja. Ja, I kommer alle sammen en gang mere. Kom bare igen.
på en skala fra 1 til 10, hvor tilfreds var du med det her? Hvad skal du have? Du skal have 4. 5. Hvorfor ikke 8? Ja. Ja, jeg vil få den lidt mere. Ja. I sådan en afstand som den her, der er 7 normalt kalorieomfang, ikke? Når der er lige, du skal ind, så er det okay. Altså, jeg ved ikke hvad. Fordi hvis de ikke chancerer med det samme, når de lander, så er det måske en fordel at være. Fordi så giver det bare for meget ud. Og så er det tid af afstand, der er. Så ligesom en person på, hvordan det er bagefter, og hvor det er. Herfra og derhen på lodretter hernede, der passer med 7 kalorier i begge steder, som helt normalt. Der vil Josefine, hun havde 8 i begge afstande. Og jeg skal være ærlig, jeg nåede ikke at tælle hende. Ja. Nu bliver du op på 7, det er klart. Ja, også på den vej. Og nu på 7. Ja. Hvor du så skal ned lidt fremad. Ja. Hvad vil de 7 den her vej? 7 kan også være hjemme af begge 2. Hvad gik det? Jo, der var 7. Hvordan var det? Ja. Og hvad sker der så den anden vej? Ja. Hvor mange vil også være? Hvorfor får du nogle afstande helt i, der er det samme, som ikke er med det? Fordi når man starter fra biler, så lander den helt afslappet her. Hvorimod den er så mere kalorier. Så den kommer til første kalorier, så den kommer til væsentligt længere. Ja. Så det skal jo være sådan lidt smart. Hvad med afstanden derovre? Kommer lige alle sammen, hvor vi hedder den røde okser, og så skal vi lige have den her afstand herover. Ja. Så vi lige tage en halv grad, så vi lige er sikre på, at den er på bagparten. Ja, uden at du skal ikke tage galopland. Du skal bare lige være sikker på, at den er på bagparten. Ja, sådan. Rigtig. Og igen, den halve grad. Sikre dig bare, at du har den på bagparten og foran dig. Og så skal du lidt fremad.
langsiden herover igen. Balancen får dig fra, at du tænker frem til du reagerer frem. Ja, der går lidt tid, ikke også? Så det skal du være lidt ops på, når du går med af. At der, hvor der er langt, der skal du øve dig i at reagere noget hurtigere. Der går faktisk lige sådan 1-2 men også fra inden, at den begynder at reagere frem. Overgår, så det er så stille. Rigtigt. Om hvordan det